Okay, jeg sætter lige den her. Okay. Jeg skal lige lidt tilbage. Jeg sætter den her ordentligt. Så den sidder Ja. Jeg vil også være de to. Er du den snart klar? Jeg er den snart klar. Er du også den snart klar? Du skal huske din hat. Ja, roligt. Skal jeg vise dig, hvordan man gør det her stige? Klar? Jeg er klar. Godt. Haha. Du skal ikke grine mig, ikke? Nå, for sådan. Haha. Du er godt nok stærk, en mand at være. Tak, i lige måde. Det var tæt på. Rolig. Se, nu har jeg to. Må godt bede om den ene. Selvfølgelig. Tusind tak. Er du klar? Jeg er klar. Fint. Bare lige så du ved det, vi rykker nok fra en spejl herovre. Er det nogen god idé? Du skal separere, ikke? Det er det, der er meningen, når man kommer derned. Og så der. Det er nok bare en god idé. Jeg er klar heroppe, fordi den er jeg vant til. Og så der er fortsat. Det gik ikke så godt. I sørger for at holde gang i det der. Så godt som I kan. Det var tæt på. Den var jo hurtig, hva'? Præcis. Der kommer ikke så meget hernede fra, fordi vi er dækket fra alle sider. Måske derude fra, hvis vi er heldige. Den på, der sidder meget dårligt. Den 2 sekunder. Jeg tror, den er den. Det er over. Den er gået over. Jeg venter. Så finder jeg den lige oven nu, så den ikke går op. Det er jo, du venter. Jeg venter bare. Får vi ikke snart de gæster på besøg? Det er fordi, de gerne vil en kroning deroppe. Det er da så hyggeligt, når vi har gæster. Ja, det synes jeg også. Jeg er klar igen. Du er klar igen. Jeg er klar igen. Er du klar igen? Ja, jeg er klar igen. Sådan. Det var tæt på det der. Ja, det var det. Og det må du undskylde. Det går nok, det. Det er bare et lille sår. Ja, det er det. Der kommer en pil. Kommer der en pil? Ja, det gør der. Giver du op? Prøv at se, jeg er forkert. Hvor? Skidt derovre. Hvor? Den er ikke let. Du er kæft, jo. Hvor? Sådan. Aha! Ved du hvad, skal vi ikke bare sige, at det står lige? Det står lige. Det er fint. Hey, så kommer en due. Kom der, du. Jeg ramte den ikke. Det gider ikke virke. Nej, ham først. Ham først. Og så mig. Jeg tror, jeg fik den. Og tro mig, det er ikke rart. Okay. Det er i orden, Nej, vi skulle den du. Det var fordi, det var den duel. Det var Okay, det. jeg kan gå der. Hvis de skyder, Jamen, kan du ikke se? Han sigter på due, ikke? Så er en brændslukker hernede. Jeg sigter på den du. Du sigter på Det den kommer due. jeg til at huske, Den er ikke let. Den brændtæller ikke nær så godt som det her. Tusind tak. Nu er det det. Det her er bedre vand. Så skal det bare fyldes op igen nu. Så er det godt, jeg er kanonmand bare. Det er værste skud. Så virker den. Sådan der, så gør os brændt til at slukke ilden hernede. Den er også let. Den er hyggelig. Den virker ikke så godt i gang med. Så trykker du bare den tilbage. Helt tilbage. Fuck, du gav mig et chok. Hvis I nu havde haft en lås på jeres taske, så havde det da aldrig været sket. Hvad er der nu sket? Jeg lavede det lige om igen. Ja, også. Det er desværre. Det er desværre.
sagt på vores kamp, der. Selv tak. Ja, det var værdigt tempo. Ja, det synes jeg også selv. Ja, det var det, som det skulle være. Præcis. Ja, vi må gøre det igen. Ja! Vi skal bare ikke lade ham blive skyde. Nej, han skyder rimelig godt, når han står på den afstand. Ja, det synes jeg også. Han snyder. Det er det. Ja, gør ikke ligesom os. Ja, præcis. Vi er fulde. Ja. Okay, nu har jeg skudt jer, så må jeg også godt skyde. Nej, det virker ikke. Jeg har prøvet før. Og jeg har aldrig set det. Nej, det virker ikke. Den er lært allerede til dig. Nå. Den virker ikke engang imellem 2 sekunder. Den virkede. Nej, jeg kan se, det Se, virker det virkede ikke. Nu har jeg en af dem, jeg bliver meget hårdt slået i hovedet. Nå, jeg sagde, du kan måtte til blod. Sagde, du kan måtte, der er en grund til blod på græsset. Jamen, det er så sådan nu, når vi får så mange gæster på besøg, jo. Vente. Hvad gør jeg så? Altid, den virker fint, så den ligger ude. Hvad var det, jeg gjorde? Du trykker bare på... Prøv at se her. Prøv at se. Bare kør tilbage, tryk. Prøv at se her. Hvad var det, jeg gjorde? Det er noget med den her. Okay, har du mere det her underlige? Ja, det har jeg. Må jeg? 2 sekunder. Hvad der skete? 2 sekunder. Er det nede i den her? Ja, det er nede den der. Skal jeg ikke lade den for dig? Nå, jeg kan godt. Er du sikker? Jeg tager lige og ser, om der er puls. Okay, så er den her. Ja, Jeg tror bare, det er et chok. præcis. Ja, der er puls. Den er fin. Han skal bare lige op. Øjeblik. Hvad sker der? Det her, det altid plejer at virke. Ja! Hvad du dog? Giv mig den der. Du kan simpelthen ikke... Jeg vil bare lige varme den til dig. Tusind tak da. Meget bedre. Ja. Men prøv at se, nu slutter der sammen. Jeg tror, du ramte lidt for tæt på med den krudtskue. Hvad er det, den gør? Jeg forstår det ikke. Så siger det, så, Hvad sker der, når man trykker den af? så kom den kugle ud. Kom den kugle. Du har begge pistoler. Jeg har været mod mig! Hvad du prøver på? Jamen, du pegede mod mig, da du prøver på at trykke på den. Den virker ikke, hvis vi ikke sætter nyt krudt i. Nej, hvad Så virker den Nej, ikke. kaptajn. Ej, det er jo snyd, den der. Du er kaptajn. Er jeg kaptajn? Ja, du skal kæmpe. Nej, du er kaptajn. Den passer til dit hoved. Kan du ikke se det? Det er hun, der er kaptajn. Lad os lege. Ja, værsgo, der er det svære. Nej! Jeg kommer dig. Jamen, hun er kaptajn. Giver man svær at kæmpe. Nej. Se. Du er jo kaptajn. Kan du ikke se, at din hat passer? Nej, Og så jeg har er du din kaptajn. svage hånd. Og så siger du bare afsted. Kom så, kaptajn. Lige et øjeblik. Må lige ud af den her øjeblik. Ved du, hvorfor det er godt at have en kæft, når du bliver kaptajn, ikke også? Ja, bare roligt. Sige, nu skal jeg vise dig, hvad det er, vi tør ved at okay? Må jeg låne det svært her? Ja, du må godt låne. Ej, nu jeg skal nok tage din hat, så der ikke sker noget med den. Rød hatten! Du holder bare på afstand. Du har ikke lært det. Er du sikker? Ja. Skyd. Bare rolig, jeg passer på den hat. Han er rimelig holdbar med den hoved. Ja. Det er fordi han har, jeg tror, at det ikke er det, du kalder det tandhjul. Ej, nu falder han jo ned igen. Hvem var det, der prøver at skyde den drag? Det var ham, der prøvede at skyde den drag. Det var ham, der prøvede at skyde den. Men jeg tror ikke, han har det særligt godt. Ved du hvad? Må jeg få noget af det der krudt? Nej, det må du ikke, fordi du skyder mig bare. Nej, jeg skyder dig ikke, det lover jeg. Ved du hvad? Vi giver ham lige hans hat Prøv at se. igen. Så Prøv at give mig et han, sværd. han har også sit sværd. Det giver mig, jeg peger den her vej, så skyder jeg dig ikke. Hey, så skal vi væk. Skal vi spille russisk roulette? Du starter. Ved du hvad? Han gav mig noget at sige krudt, så må jeg også godt. Så jeg peger den her vej. Ja, hvis jeg lader, så er det fint. Betaling for offeret. Ja, det ved jeg. Er det krudt? Hvad Okay. laver Hvad hvis du laver så, prøv at se her, så peger du den lidt den der vej, Okay. og så Personen er trykker du blevet af. degraderet til. Lad den vej. Nej, nu kommer du til at skyde dig selv, på grund af, at du skød den drage. Igen. Nu har han det ikke særlig godt. Jeg har fundet min nye bænk. Uden at få et guld. Kom nu, det var bare et lille skud. Kom så. Den hat. Og den her, Ja, du er okay. det er en opgradering. Så sandelig. Ja, det er fordi, du skød den drage, som skød dig. Hvad er der sket Fordi hernede? den skyder tilbage igen. Jeg er blevet skudt på. Et par gange. Nå, jamen, Bevis, at det går ondt at skyde en drag. nej, det ved jeg ikke, for så dummer jeg ikke. Jo, bevis det. Nej, jeg er så dummer jeg ikke. Tør ikke. Han lyver. Gør jeg ikke, hvad? Nej. Udfordrer dig. Den virkede ikke. Ryk så op. Tak.
Hvis I var med, så ender jeg med at tappe ud af ham. Kan vi jo ikke have. Det var en dobbeltkill. Det var næsten så god endnu skud. Våg så op! I er også lige den anden spark. Han er sgu også ud. Nej. Nå, godt. Nå, er det stadig liv? Den anden kaptajn, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Ja. Det var din pistol. Tak. Det er det nu sikkert. Nej, det er den her, der er nu sikker. Den er lidt nervøs en gang imellem. Det må I kunne forstå. Sådan er rigtig mange pistoler nu til dags. Ja. Det bliver aldrig lavet ordentligt. Nej, det er det, men jeg kan huske altid, hvordan man lavede ordentligt. Men den her, den er en lille smule nervøs altid. Ja, men det ved jeg godt. Og han altid kommer til at skyde mig med den i den knæ. Eller er det den her, kom til at skyde dig med den knæ? Den virker heller ikke, jeg forstår det ikke. Det var den her, kom til at skyde med den knæ. Det er fucking idiot! Slap nu af, det er den knæ, vi lavede den igen. Men vi skal prøve til at Hvad brække skal jeg gøre med de der? Det bliver lidt svært. Ja, det kan jeg sagtens Jeg med tæller knæ. amputering. Nej! Ja, men hej, Theo. Kom igen, vil du så se, hvad der kommer en infektion? Snikkemaster. Jeg er sikker på, hvad var den her, var det, jeg kom til at ramme? Tak! Pakker du bare. Fordi jeg godt kan bruge mit knæ. Se selv, jeg siger, du altid kan bruge det. Du har det jo helt fint. Ja, det er det, jeg siger. Men jeg kan ikke lide, når du står bag mig. Jeg er altså lige lånt det svært, det er okay. Jeg kan den våben på mig. Du har mit våben. Ja, det ved jeg godt, det er fordi, jeg låner det. Hvorfor siger så jeg ikke godt Nej, det er fordi, du sparker mig i røv, det kender jeg dig udmærket godt til. Jeg har ikke sparket dig i røv. Jeg prøver at ramme den døj igen. Nej, det er ikke særlig sjovt. Fordi Nu er jeg sidste gang, der var vi rundt miste. til, rundt til at flytte dig. Undskyld, det var vist det mere. Jeg vil slå Ved du hvad? Du kom til at ødelægge din buks. Ej, det må du altså Ved undskylde. du hvad, det laver vi Ja, igen. det er godt. Ja. Hvis vi vil med at skyde, har vi samme knæ, er det på sidst, man er nødt til at amputere det. Nej. Det er bare. Det skal gås væk. Det her, det sagde mutter altid. Ja, præcis. Mutter sagde altid, det skal gås. Og hvis man skal fjerne noget, så er det med krudt. Og det, der ikke kan fjernes med krudt, er ikke det værd. Præcis. Det sælger vi. Sælger vi det krudt? Nej, vi sælger det, der ikke kan skydes væk med krudt. Nå ja, præcis. Vi sælger den jord. Nej. Jord kan godt forsvinde med krudt. Det skal bare være nok krudt. Ja, har du prøvet det med kanon? Ja, jeg har prøvet det med kanon. Åh, Jeg har lavet et rigtig stort hul. Det er vildt, at man kan bruge krudt i såret. Det kunne da være interessant. Har I prøvet at grave Altså, hvis du sender fyldt ild med til det, krudt. så Det er så sjovt. begynder det at sige bang. Jeg har Det er rigtig dumt. en klog mand kommer med en god idé. Vi laver et stort hul. Ja, vi skal være sikre på, at det kommer en infektion i. Det kommer jo ikke. Det kunne egentlig være sjovt. Det har jeg ikke prøvet før. Altså, det er En GoPro-kanon, kalder vi det. Jeg tror muligt, at jeg begynder at bruge krudt fremover, når jeg skal... Prøv at se, vi har en GoPro deroppe. Sterilisere sår. Nå ja, det er de der. Prøv at se, vi har en GoPro deroppe. Den kan vi sikkert bruge. Ja, jeg tror, han godt kan lide at være kanonføde. Hvem kan ikke godt lide at være kanonfløde? Den goblin, der sidder deroppe. Han er allerede mørk nok i forvejen. Skål. Han vil ikke blive opdaget noget som helst. Har du ikke noget krus? Det er rigtigt. Mit krus er deroppe. Vi Hvordan krus kan jeg det så på den duellere med skib, dig? som den... Er det ikke rigtigt, at du skal skåle ind med en duellerer? Ja, præcis. Ja, hvis du ikke har noget krus, skal vi ikke duellere. Præcis. Okay, Prøv at det er mærkeligt. komme. Du er blevet den skudt. Sådan Prøv at låne der. med den der. Ja, det vil du gerne. Skål! Skål! Så er jeg klar. Så kan vi godt duellere. Præcis. Ja, og klar? Ja. 1, 2, kartoffel, krudt. 3. Ja. Du er meget stærk. Hvorfor er du så stærk hele tiden? Det er fordi, jeg er trænet med dig. Nå, ja. Kan du ikke huske det? Jo. Hvorfor er det, vi drejer rundt om hinanden? Det ved jeg ikke. Du kommer jeg tættere på. Så forsvinder jeg. Det kan jeg mærke. Der blev slået i hovedet. Det må du altså undskylde. Nej, jeg tror, det var mig selv. Åh, Det er fint. ja, det er dejligt. Prøv at se. En ting, ikke? Man skal ikke skyde ham, fordi kuglen den flyver hele tiden. Det var her. Det går bare altid galt. Har du noget af den der krus? Nej. Det var ærgerligt. Men jeg kan prøve at lade min pistol med grus. Krus? Nej, det kan jeg ikke. Den er lidt for stor til det. Ja, men grus. Kan du køre det, hvad? Jo, det er tæt på hinanden. Ja. Men der mangler det der sorte pulver. Ja, men det får jeg altid importeret. Jeg henter det altid selv, når jeg finder det skib. Jeg er rigtig meget på det skib. Ja, men var det ikke skidt, at du det ikke? Jo, det er på grund af dyrmand. Jeg har lyst til at skyde med den knæ igen. 2 sekunder. Styrmand! Dyrmand! Kom lige! Jeg skal lige snakke om det skib. Lige snakke om det skib, du har mistet. Er du frisk på duellen igen?
Nu har jeg hentet den krus. Nu har du hentet den krus, så kan vi godt duellere. Lige et øjeblik, jeg kommer Det er tilbage. ikke den grus, det er den glas. Jeg tror, det er ikke et krus. Kom nu. Jeg mistede den krus. Gør det alligevel, så bliver Jeg han mistede den glad. krus. Og jeg foreslår et alternativ. Kamp udelukkende med kniv. Så skal jeg jo. Kan du have den imens? Ja, det er en stor kniv. Nej, det er ikke den, jeg skal bruge jo. Det er den her, jeg skal bruge. Vi tager en dobbeltduel. Jeg to og vi to mod hinanden. Du lå en stor kniv. Det er svært Så at skal du filme. bruge en lille kniv. Det er svært at Lille filme. kniv, vi to stor kniv. Okay, ved du hvad, vi hjælper hinanden. Ja, det gør vi. Du smider den. Du smider den store kniv. Okay, jeg smider den store kniv. I skal bare lige vide, at han er kaptajn. Ja, jeg er kaptajn. Vi dræber den kaptajn. Vi dræber begge to. Okay, er I klar? Skål! Vælg lidt. Du skal skål. Præcis. Skål! Hey, jeg skal også skåle Du jo. skal også skål, ja. Skål! Du skal også skål. Sådan, så er vi altså. Skål! Det er vi meget bedre end de første først. Ja. Okay. Klar? Ja. På tre. På tre. På tre. På tre. Hvordan er det, man tæller til 3? 1. Det er dobbelt. 3! Og så går vi. Vent, jeg tror 3! Jeg ved det! 3! Nej, den ligger ikke igen. Nej. Jeg ved den hat! Jeg hjælper dig. Jeg hjælper dig. Nej! Du er død! Ej! Pas på med den ting, Stære! Du smider med den pistol! Hvor er den kniv? Ja, der står en kniv. Skulder. I skal ikke have en slags mig! Nej! Nej, Jamen, jeg er døende, så dræb ham. Nej, det var træsvær! Det var træsvær! Det er bare træsvær, så gør det bare meget ondt. Nu har jeg fået splinter! Hvad er det for noget? Den piller vi ud igen med krudt. Ja, med krudt. Nej, ikke med krudt! Jo, med krudt. Nej! Han forstår ikke, hvad det er, du siger. Nej. Du hjælper mig op igen. Han er splinter. Jeg kan Øj. Skal du have den tyrkiske tobak? Nu er jeg splinter på hele tiden. Hvad fanden er det for noget? Okay, så tager du Du giver en omgang senere for det der sløderi. Se på hele tiden. Der er splinter over det hele. Hvor er den byst? Hvor er Du den giver omgang. Der er der til splinter, der var større end det. Prøv her. Skipper derovre, eller hvad han nu plejer at blive kaldt. Navigatør. Det er ham, der mistede. Han er styrmanden. Ja, styrmanden, der var jeg ham, ja. Ja, der var din hat. Der var min hat. Jeg kom til at tage den. Prøv den kniv. Den kniv kom herover. Ja, den kniv. Det var meget tæt på. Så er det godt, du griber. Ja, jeg er god til at krive. Jeg kan mit svær. Den har jeg her. Skal du låne det svær igen, så værsgo. Ja, så går bare hen det. Vi skal hjælpe med at finde varerne. Er Vandnak forsvundet? Sådan er det også med Så må vi nødt til at hjælpe. Ja. Vi hjælper altid. Jamen, så hjælper vi dig selvfølgelig.